Ariel Ultra. Hold nu op. Det perfekte vaskemiddel findes ikke. Selv mit vaskepulver kunne ikke få det her bolognese-sovs af. Så jeg tager ved med, at dit flydende stads ikke kan gøre det bedre. Fint, vi vader. Du kan endda stryge pletten ind. Du bad selv om det. Nu sidder den rigtig fast. Ikke hvis du bruger ny flydende Ariel med ekstra vaskekraft mod indgroede pletter. Så lidt. Er det her skjult kamera? Nej. Her er to indsprøjende bolognese-pletter. Først forbehandler du med Ariel, og så lægger du resten ind i maskinen. Med den ekstra vaskekraft trækker ny Ariel den indgroede plet bedre ud end gammeldags pulver. Jeg er bange for, at du vinder, men det gør jeg også. Den indgroede plet er helt væk. Skal det være ekstra rent, så skal det være ny Ariel. Hver gang du spiser, udsættes dine tænder for syreangreb. Har du ikke tandbørsten ved hånden? Tyk V6. V6 indeholder naturens eget aktivstof carbamin, som øjeblikkeligt neutraliserer den syre, der giver huller i tænderne. Klinisk dokumenteret. Familien Danmark boltrer sig på stranden. Se de dejlige danske møer og lufte den nye parisiske bademode. Kan den snart blive mere røvet? Og efter sådan en tur i vandet, gør det godt med en bid brød. Især når det er med den populære Buko-rævost. Meget har ændret sig, både den vågede bademode og Buko. I dag kan du også få Buko i en lettere, blidere og friskere udgave. Den hedder Buko Frisk. Smag den og opdager, der er sket lige så meget med Buko som med bademoden. Buko. Tradition. Og fornyelse. Et lille smil. Et stille hår. Et gensyn med Poul Bundgaard, der får en overraskelse, da hans børn vender hjem fra USA. Har det børn? To øjne. To. Dan! Det er dine børn. Jeg glæder mig sådan til at sy de to små år. Jeg elsker børn. Tag lidt solskin. Put det i en glas. Tag lidt solskin næste søndag 21.05 på TV3. Nu blander vi op for Kør 3, klar til udrykning, og jeg skal lige gøre opmærksom på, at serien er barsk og ikke for folk med svage sjæle.